Velkommen indenfor her i vores Unibet Expert TV-studiet. Hannover møder Freiburg i Bundesligaen. Det er endnu en af de her bundgys fra sidste spillerunde i Bundesligaen. To af de direkte implicerede klubber sig altså over for hinanden, Hannover og Freiburg. Lige over nedrykningsstregen begge to. Vinderen vil redde sig. Uafgjort kan måske være nok, og det kan også være nok at tabe, hvis de andre bundhold selvfølgelig taber. Men der er altså rigtig, rigtig meget på spil. Hvordan griber man kampen an der, og hvordan spiller man på den, Mikkel? Er det noget af et puslespil? Freiburg kan i hvert fald klare sig med uafgjort. Det er ikke sikkert, at Hannover kan det. Så jeg kan godt forestille mig på et eller andet tidspunkt i anden halvleg, hvis resultaterne arter sig på nogle af de andre stadions, at begge hold faktisk godt kan klare sig med uafgjort. Så det kunne godt være, at den her kamp den bliver uafgjort. Men det er utroligt, at Hannover er kommet ned i den her suppedags. Det er godt nok en dårlig steam, det er inde i. Ja, jeg havde også lidt kigget på det der uafgjorte resultat, og ellers så kan jeg da også måske anbefale lidt livespil på kampen undervejs, når de forskellige kampe udvikler sig. Men jeg tror også, det er en kamp, hvor begge hold formår at score, om den så sætter sig ved 1-1 eller 2-2, hvad det er. Det må vi se, men jeg tror faktisk, at begge hold scorer. Ja, jeg vil sige, at odds på krydset er styrtdykket fra 3,75 ned til 3,35, da folk sådan har siddet med kuglerammerne og opdaget, at det kan måske lade sig give sig, hvis kampen er uafgjort. Det kan begge hold bruge til noget. Hannover, de har været i kloster hele ugen for at forberede sig og meditere. Jeg tror især, at de skal hænge deres hat på én, at én bestemt spiller, han går hen og får nærmest sankt-status. Det bliver Sankt Lars Stindl, deres normale anfører, som har vist sig rigtig skarp her på det seneste. Puttede også en kasse ind mod Augsburg i den foregående kamp. Jeg tror, at det bliver ham, som de skal hænge hatten på, at bliver der en målscorer, minimum en for Hannover, så bliver det Lars Stindl, der kommer til at putte den ind. 3-20 på, han scorer på et tidspunkt i kampen. Buden her for os, når Hannover altså møder Freiburg i sidste spillerunde i Bundesligaen. Husk, at sådan en lørdag eftermiddag, hvor alle kampe i den tyske Bundesliga spilles samtidig, det er jo guf for lidt live betting, især når man følger udviklingen i de andre bundkampe, så kan det være, at der er en masse ting, der falder på plads i den kamp, man nu sidder og følger med i. Buden i hvert fald her for os, for kampen mellem Hannover og Freiburg. We'll be right back.